Velkommen til vores chatteafdeling, fordi nu skal vi gerne snakke. Ja, vi er jo talkshow, så ja. Og så skal vi, første program på dagsordenen er, at Gert her, han vil gerne fortælle lidt om psykologiens verden. Take it away, Gert. Ja, jeg har arbejdet med psykologi i snart 5-7 år. Og det er faktisk ret længe, når man tænker over, hvad man burde arbejde med. Du har fortalt mig, at det var 20 år. 20 år. Hvad sagde du ud bagved? 25. Ja, grunden til, at jeg faktisk har valgt psykologi, det er mest af alt fordi, at jeg godt kan lide at komme ind i folks tanker, vide, hvad der er folk. Jeg vil gerne lære mennesket at kende bedre, end jeg allerede gør. Der er rigtig, rigtig mange forskellige former for psykologi, og hvilke øvelser, vi kan bruge psykologi. Jeg har det meget med at bruge det meget utraditionelle form. Den traditionelle form, det er, at folk sidder ned, og de ligger på en sofa, og snakker om alt muligt, om hvad de skulle have til aften i går, og sådan noget. For folk så kan komme ind på dem og lære dem bedre at kende. Jeg har det sådan med at komme ind i folks tanker, det der med at snakke til dem, det er sgu ikke rigtig lige mig. Jeg har en sæv og en har. Der er tekniske problemer. Undskyld, vi beklager meget. Meget. Klager. Og så videre. Og så har vi sådan den her øllebukker her, sådan en øllebukker og en dåseåbner her i en, som så gør, at den kan grave de sidste tanker ud, og den her hjernetwister her, den er der, den er rigtig god, det er sådan en dreje, twiste, hjernetag, twiste, ikke? Og når det så er færdigt her, ikke? Så kan jeg bruge en klemmeskine. Den er rigtig god til de samme tanker, vi sagde sidst. Vi har kunnet følge helt med, så er det fordi, vi har haft nogle tekniske problemer. Men det lyder rigtig spændende, Gert. Det lyder som om du er en rigtig tankesamler, hvis man kan sige sådan. lige præcis du. Og nu skal vi videre til nogle reklamer, folkens. Vi vender tilbage. Vi ses. Yo, Bruce, what's it like? It's cold and refreshing.
Og der stod, at man kunne få to liters, altså to af dem her, til 15 kroner. Og så stod der også, at man kunne få en 2 liters, altså en af dem her, også til 15 kroner. Det vil sige, at du faktisk får en cola gratis. Og hvad synes du om det? Altså, hvordan har du det med, at du kan gå ned i Fakta, og så kan du købe to cola, og du betaler faktisk kun for en? Det er sæt lort. Hvorfor synes du det ikke? Jamen, prøv nu at høre her. Fakta, det siger, det tager kun 5 minutter på fanden med Fakta, men jeg bærer to på de her, ikke? To af de her. Ja, seriøst, ikke det er seriøst overhovedet, altså. Prøv at overveje at bære to af dem i kog, blandt alle de andre kyllinger og børn, du også skal i det der, ikke? Plus en gammel dame, måske er du rigtig heldig. Du tager sgu da 5 minutter af alle Fakta, mand. Ja, det er nok også det. Altså, det tager ikke kun 5 minutter. Du koster endda 15 kroner, du betaler overpris for sådan en f***ing cola. To endda! Du kan få to på 10 Netto. Og ja, grunden til det, han siger, det er, fordi man kan få det billigere Netto. Og men derfor. Den her diskussion er faktisk etisk, fordi at vi vil gerne vide, er det rigtigt, at supermarkedet bare kan tillade sig at sige, at du får en gratis? Kan du må de godt det, Gjern? Slet ikke Netto. Godt i Netto. De må godt i Netto. Ja. Basically, it's about synergy. I'm good. Be honest here. Ah, fuck it. I'm good. My bad. I'm good. I'm the man! I'm good. Ready? No. Men can take anything. I'm good. Except the taste of Diet Cola. Until now, Pepsi Max, the first Diet Cola for men. This is good. Okay, this is good. Og det er med, jeg tror, at jeg tror, jeg skal have med, at jeg kommer, men f***ing dør den næste gang, jeg ser dem, mand. Nok, ja. Det var da godt nok en god holdning, du havde. Ja, mand. Det var godt nok en spændende debat. Jeg håber, I har fulgt med. Ja, tak for i aften. Vi ses næste gang til vores rigtig, rigtig, rigtig hyggelige julespecial. Samme tanke. Så vi har samme tanke.